Ytringsfriheden er en af de basale menneskerettigheder rundt omkring i de vestlige demokratier. I Danmark ses ytringsfriheden i grundloven, i paragraf 77 for at være præcis. Det lyder således: enhver er berettiget til på tryk, i skrift og tale at offentliggøre sine tanker, dog under ansvar for domstolene. Censur og andre forebyggende forholdsregler kan ingensinde på ny indføres. Ytringsfrihed er retten til frit at udtrykke sin mening i skrift og tale uden andres forudgående godkendelse, og står derimod i modsætning til censur. Ytringsfriheden har haft en afgørende indflydelse på den samfundsudvikling, som har fundet sted i slutningen af 1900-tallet i den vestlige verden. Den opfattes som en af grundpillerne i et velfungerende demokrati, fordi det bygger på fri meningsudveksling. Desuden giver ytringsfriheden mulighed for at udtrykke afvigende meninger, så risikoen for, at disse får en voldelig udtryk, mindskes. Ytringsfriheden er især vigtig for mindretallene, idet de magthavende instanser på grund af deres magtposition ikke har reelt brug for beskyttelse af retten til ytring. Selve forløbet angående Mohammed-tegningerne, som fremstillede nogle karikaturer, 12 statistiske tegninger af islams profet Mohammed. De startede i 2005, de blev bragt i Jyllandsposten, og en af tegningerne afbilder en mand med en bombe i turbanen. De blev bragt den 30. september 2005 som en illustration til en artikel om selvcensur og ytringsfrihed. Jyllandsposten bragte en række læserbreve fra muslimer i Danmark, der beklagede tegningerne. Publikationen førte også til skarpe reaktioner fra muslimer i både Danmark og islamiske lande, hvor der fandt omfattende demonstrationer sted. Den 22. februar 2006 ved en demonstration mod Mohammed-tegninger døde 139 mennesker som resultat af protesterne. Også ikke-muslimer tog afstand fra den oplevende provokation. Weekendavisen gengav tegningerne, og 4 måneder senere gentrykte den norske kristen-konservative avis Magasinet tegningerne. Det førte til en diplomatisk krise mellem Danmark og flere arabiske lande, og medførte en omfattende handelsboykot af danske varer, hjemkaldelse af ambassadører, overfald på Arla-ansatte, afbrænding af Dannebrog og de danske ambassadører i Damaskus og Beirut. En meningsmåling foretaget i slutningen af januar 2006 viste, at 79% af de adspurgte danskere ikke mente, at Anders Fogh Rasmussen skulle sige undskyld på Danmarks vegne, selvom 58% havde forståelse til den muslimske utilfredshed. De umiddelbare konsekvenser efter de her tegninger, Mohammed-tegningerne, var blevet bragt i Jyllandsposten, var selvfølgelig mindre protester for muslimer indlandsk og i lande tæt op af Danmark. Men situationen begynder stille og roligt at eskalere, og situationen bliver faktisk forværret dag for dag. Det første reelle udbrud ser vi den 7. marts 2008. Vrede muslimer protesterer her i forskellige pakistanske storbyer mod de danske Mohammed-tegninger. Den største demonstration finder sted i Karachi, hvor der blandt andet også ses afbrændinger af danske flag og lignende, og store trusler også i disse optagelser. I Danmark sker der på samme tidspunkt også en demonstration. Her mødes 300 danske muslimer til en fredelig demonstration foran Christiansborg og fordømmer genoptrykningen af Mohammed-tegningerne, men udtrykker samtidig håb om en brobygning mellem islam og det danske samfund. Hernæst den 24. marts 2008 begynder der altså det her kæmpe boykot. Det jordanske boykot af danske varer når nemlig her sit højdepunkt. Det vurderes, at hele 75% af de jordanske butikker nægter at sælge danske produkter. Og igen, den 30. marts går det hen og bliver direkte trusler mod Danmark og det samfund, som Danmark står for. Den 30. marts 2008 udtaler nemlig den muslimske organisation Hizb ut-Tahrir under et stormøde slagordet Koranen udfordrer den fordærvede vestlige kultur, hvoraf der stilles store spørgsmålstegn ved den vestlige levegang. Mohammed-tegningerne gjorde, at mange islamiske lande boykottede Arla. For det ikke skulle gøre alt for ondt i Arlas pengekasse, var de nødsaget til at donere et 60-cifret millionbeløb til en islamisk donationskasse, for at de islamiske lande de stoppede boykotten.
Dette er ifølge Akaris' bog, som blandt andet omhandler møder i Bahrain. Denne donationskasse er den, der finansierer Al-Qaida, så man kan sige, at Allah har været med til at betale til en terrorgruppe og støtte terror. Dette var noget af det, som Muhammed-tegningerne førte med sig. Vi kan lære af forløbet, at vores ytringsfrihed ikke kun har konsekvenser for vores image og folks opfattelse. Det ikke kun betyder, at folk føler sig krænket og trådt på. Det kan også have økonomiske konsekvenser, som vi så med Arla, der mistede 400 millioner kroner i omsætning, ifølge koncernen selv, på grund af boykottet fra Mellemøsten. Desuden var det også et eksempel på præcist, hvor stor indflydelse en ytring kan have, og hvor stor utilfredshed og aggressivitet det kan skabe, når der brændes danske flag, og nationen trues med terrorangreb. Men omvendt er der også en helt anden ting, der spiller ind. Det minder os jo om, hvor vigtigt det er, at vi har den her mulighed og den her frihed for at kunne udtrykke os og ytre os. Den primære kritik kom jo som bekendt fra de mellemøstlige lande, hvor der i mange tilfælde ikke er det samme demokrati. I mange af de her lande, som for eksempel Iran, ses man for eksempel, at der er et præstestyre. Og lige præcis i Iran er der også store eksempler på folk, der er blevet stenet for at have haft den forkerte holdning, eller for at gå mod normerne og værdierne. Det minder også ligesom om, hvor ideel en frihed ytringsfriheden er. På mange måder kan man ligesom sige, at den her ytringsfrihed, det er vores rettighed til at være os selv og udfylde os som individer. Og derfor kan man på mange måder sige, at selv om der er de her økonomiske problemer grundet kriser, når vi bruger vores ytringsfrihed, og selvom folk måske kan føle sig trådt på, og der kan opstå fordomme, er det stadig en utrolig vigtig frihed for os som mennesker, at vi kan udtrykke os og blive og ligesom være de personer vi er.